Jeg håber, det er okay. Jeg filmer lidt. Ja. Ja. Ja, hvad skal jeg sige? Bare det der. Dagdrøm. Jeg levede på dagdrømmen, når jeg gik til og fra skole. Og der havde jeg sådan nogle dagdrømme, jeg satte i sving, når jeg gik. Så oplevede jeg rare ting med andre mennesker, ikke? Nå, derop. Nå, ikke noget andet end at... Han ved, at vi bliver fotograferet, og så kilder han mig. Det synes du var lidt sjovt. Ja, ja. Jamen, det er det også. Det gør de ikke, det der. Ja. Ja, det kan man jo ikke lade være med, har jeg snart sagt. Men jeg håber, forestiller mig, at det er sådan et... ret pludselig stop. Det med, at man skulle leve videre, den kan jeg ikke rigtig klare. Altså ikke rigtig opfald som rimelig. Det er forhåbentlig bare et bums og overstået. Det kan jeg jo ikke rigtig forstå. Så det må vi se, om der kommer noget som helst ud. Det er fra 54. Så der er du 28. Ja. Så kan man se, hvordan det ligesom de billeder, der kan blive taget, hvor man ser fra aldringen. Det her, det er den ægte vare. Det er der ikke nogen app, der slår. Nej.